Viadukten 12, det her helt unikke hjem i hjertet af Bramming, som jeg tror rigtig mange lokale måske har holdt øje med igennem tiden. Det er et hjem, som er tegnet af den kendte arkitekt Harald Peters, som igennem 30'erne især har været med til at forme hele Esbjerg Kommune og med til at skabe de her unikke funkisvillaer. Harald Peters har især været meget opmærksom på at skabe nogle unikke rammer, og nogle af de her detaljer fra 1938 med sildebensgulve, hvor man lige har afsluttet det med mahognikanten. Så har nuværende ejer også fået hus omfudet, der er skiftet vinduer, taget er skiftet, og så har huset altså også vundet en flot pris i 90'erne fra Bramming Byfornyelsesfond. Så alt i alt så er det et hjem, der er helt unik, og for dig, der går op i detaljen og den danske arkitektur. Udover en mega unik arkitektur, så får du også nogle helt unikke detaljer indvendigt. Der er niveauer, du har tagterrasser, du har udgange, du har masser af lysindfald fra samtlige rum. Der er et lækkert svanekøkken, hvor man har åbnet op og skabt et moderne køkkenalrum. Bag i villaen har man dobbelt carport med en dejlig lukket have, hvor man virkelig kan nyde stilheden, freden og ikke mindst solen hele dagen lang. Og udover alle de her gode ting ved ejendommen, så har den også en masse historiske detaljer, som jeg glæder mig til at fortælle jer meget mere om. Jeg tror, at for mange her fra Bramming og omegn, eller generelt her fra området, de har kigget ind og tænkt, hvad er det her for et hjem? Det her, det er et unikum. Det er et arkitekttegnet funkishus her i hjertet af Bramming. Nu er muligheden helt unik, fordi det er faktisk mulighed for, at det her hjem, det kan blive dit. Så jeg synes, du skal prøve at hoppe ind på ejendom.dk. Vi ses.